Godt så. Jellers Ting, det er en C til at starte med. Så den siger en C, og så siger den en F, og så siger den en A. Og det gør den et par gange, eller det gør den nogle gange. Så når den spiller det, så er det det, den ligger og spiller. Så den siger igen, C. Og så kunne det jo være fedt, hvis man sådan... Sådan så, at den bliver sådan... forskudt. I hvert fald til at starte på, ikke? Og så når man ned til... ja, det kører hele verset faktisk på. Og så siger den så til allersidste, så siger den så F, G, og så en A-mål. Ja. Og så siger omkvædet, det siger C. Og så siger det A-mål. Så siger det F. Og så siger det G. Og det er det, omkvædet siger. Så simpelt er det. Så er det bare om at komme i gang.